Så har vi en stævnsklint nummer 1. Så en stævnsklint nummer 2. Så har vi en mini crackling. En jumping jack. Et stjerneskud, romerlys. Så har vi en sammenligning af heksehyl. Vi starter med det fra T. Hansen. Her er vi et af de gamle fra Harald Nyborg. Så er vi et fra Harald Nyborg fra sidste år. Så er vi et fra Harald Nyborg i år. Tak fordi I gad at se med. Det her var min fejring af, at det endelig blev den 27. december, og vi må fyre af. Klokken er lige nu det her, og jeg sidder og redigerer den her. Jeg bruger Movie Maker, fordi det er nemt. Men jeg vil bare gerne sige tak fordi I gad at se med, og ja, der ligger link til Discord-server nede i beskrivelsen, så hej hej.